Dette går hjem møde med Jonathan Spirt. Velkommen til. Det er vores næst sidste gå hjem møde her i foråret. Jeg vil lige starte med at annoncere, at vi har også et gå hjem møde på tirsdag med Dennis Nørmark. Tirsdag den 29. Og det er faktisk Dennis Nørmark, der har redigeret den bog, hvoraf Jonathan Spirt har bidraget med et kapitel. Og så der har været en hel del andre gå hjem møder med enkelte bidrag fra bogen. Og nu er vi så kommet til Jonathan Spirts om trosmonopolet, religion og politik, adskillelse af religion og politik, eller kirke og stat, eller hvordan man vil formulere det. Det er vi rigtig spændt på at høre om. Jonathan Spirt er uddannet statskundskab fra Københavns Universitet, og arbejder også i den politiske sfære. Vi siger velkommen til. Og jeg vil lige sige, for inden at vi optager det på podcast, så når vi går over til spørgsmål og debat, så må man gerne stille sine spørgsmål ind i mikrofonen. Jeg skal nok gå rundt med den, men det er altså fordi, at det så bliver lagt ud på nettet, så man kan høre det. Det skal man selvfølgelig også lige være klar over, når man stiller spørgsmål og så videre, at det bliver lagt ud på nettet. Men det er derfor, jeg står og snakker i mikrofonen. Velkommen til. Ordet er dit. Tak, Henrik. Jeg ser på religiøse. Vi analyserer situationen i dag, som om, at solskinsvejret er sendt fra Gud, så der kommer rigtig få. Men jeg er alligevel glad for, at I har mødt op. Jeg vil fortælle lige hurtigt om, hvem jeg er. Så vil jeg fortælle om guder, så vi er enige om, hvad vi taler om. Så vil jeg fortælle lidt om, hvad det vil sige at være ateist. Så vil jeg fortælle om, hvorfor jeg er ateist. Så vil jeg fortælle lidt om trosamfund og de 10 problemer, jeg ser i Danmark, der er med trosamfund. Så vil jeg komme nogle løsninger, synes jeg. Og så vil jeg konkludere, og så kan vi tage nogle spørgsmål og lidt debat. Jeg hedder Jonathan Spirt, jeg er 30 år gammel, bor i København. Som sagt, uddannet statskundskab fra Københavns Universitet. I 2002 der var jeg med til at stifte Artistisk Selskab, som er en landsdækkende forening med 1200 betalende medlemmer. Jeg er næstformand i foreningen og har været det siden starten, og arbejder som sagt med politik. Derudover er jeg selv ateist, sjovt nok, og har jødisk baggrund og har haft en jødisk opvækst. Det kommer jeg lidt mere ind på. Men lad os lige få en fælles referenceramme. Her har vi en klassisk afbildning af en jødisk kristen gud. Her har vi Mithras, som er en romersk kult. Zeus, som er tordengud blandt andet. En mere hjemlig tordengud, Thor. Sådan kan Gud også se ud. Inka, guden, skal undlade at udtale hans navn, det er ret specielt. Ganesh, en meget, meget populær gud i Asien, stor del af Asien i dag, sidder i mange taxaer i Indien. Her er en af mine yndlingsguder, Diana, guden for jagt. Der er måske en, der er lidt mere velkendt, Jesus i en europæisk mundering. Og hvorfor skal vi så kigge på alle de her guder? Det er jo som sagt for, at vi kan være enige om, hvad jeg taler om, og hvad det egentlig er. Fordi der er mange forståelser af guder, der er mange guder. Jeg har kun nævnt en lille hånd, eller vist en lille håndfuld til, at der er nok flere tusinder af guder rundt i verden. Og det betyder også, at der er mange religioner. Hver religion dyrker sine egne guder eller gud. Og alle kan ikke have ret. Det er et religiøst nulsumsspil. Mange religioner er uenige om forskellige ting, uenige om hvem der er Gud, uenige om hvem der er det udvalgte folk osv. Og det betyder jo faktisk i en ateist øjne, at alle er jo ateister, I er alle sammen ateister, alle herinde, bare ikke over for jeres egen Gud. I tror ikke på islam, hvis I er kristne, og hvis I er muslimer, tror I ikke på Jesus andet end som profet. Og i Danmark er det så sådan, at kun én religion har særprivilegier i forhold til grundloven og også på andre fronter. En religion har sit eget ministerium, kirkeministeriet osv. Men lad os lige kigge lidt på, hvad guder er. Jeg læser lige en definition op her.
fra ordbogen. Det er et overnaturligt, i reglen mandigt betragtet væsen, der tænkes at have magt over naturen, over menneskets skæbne, og med hvilket mennesket slutter pagt. Når vi kigger på de tre monoteistiske religioner, jødedom, kristendom og islam, så er de sådan nogenlunde enige om, at Gud er et intelligent, allestedsnærværende, almægtigt eller omnipotent og altseende væsen, der skabte hele universet på kun 6 dage. Det har mange trukket lidt i land på, specielt det sidste med 6 dage efter oplysningstiden, men det er ikke desto mindre det, der står i flere af deres religiøse bøger. Jeg taler ofte om guder, fordi som sagt, jeg har lige præsenteret en lang række, så jeg synes, det er forkert kun at tale om én gud. Og jeg skriver og bruger ordet gud i den forstand, det er et navnord, fordi jeg ikke tror på guder, og jeg mener kun, at én navn skal bruges som levende og virkelige ting og steder. Hvad er det så siger at være ateist? Der er mange forklaringer, men den helt klassiske definition på en ateist kommer det græske ord ateos, det vil sige, det er en person, der lever uden guder. Helt standard. Der er ikke nogen filosofi, religion, dogme bag. Det er bare mennesker, der lever uden guder. Det kunne være alle nyfødte børn. De er ateister, de ved det ikke selv. De ved ikke, hvad Gud er. Det får de at vide senere hen. Det er den brede definition. Der er ikke noget antireligiøst i det. Der er ikke noget... Det er simpelthen... Det helt neutrale menneske. Hvis man forestiller sig et menneske, der er opvokset et sted, hvor man aldrig taler om guder. Sådan der. Så er der en mere snæver definition, som jeg vil sige er mest herskende i debatten i Danmark. Det er, at det er personer, der eksplicit afviser ideen om guder. Sådan en mere hård definition. Kunne man godt putte mig ind over der. Så vil jeg lige hurtigt nævne, hvorfor jeg er ateist. Jeg synes, det er relevant for bogen her, som jeg alle sammen formoder, I har læst. Jeg er som sagt født ateist, ligesom alle andre. Og så er jeg blevet opdraget jødisk af mine forældre. Og jøder er sådan lidt mere religiøse i Danmark, end hvad den gængse kulturkristne er. Og nok også lidt mere end den gængse tronekristne i Danmark er. Men ikke så religiøs, som man er andre steder i verden, i forhold til for eksempel Israel. Men det var en masse regler, der er 613 lovregler, jøder skal følge, så jeg så det som lidt en, det var sådan lidt lovteknisk barndom med, det må du ikke, og så kommer du i helvede, og det må du godt, men kun til hverdag, og ditten og datten. Jeg blev hurtigt tvivler, og jeg mindes, da jeg var omkring 10 år gammel, og jeg spurgte rabbineren, hvor er dinosaurerne henne i Bibelen? Det gik jeg meget op i, og det kunne han ikke rigtig svare på. Og han sagde, at ikke alt er nævnt i Bibelen. Jeg synes nu alligevel, det var lidt interessant med så mange tusind forskellige dyr, der vejede flere hundrede tons og herskede mange flere millioner år end mennesket, at de ikke var nævnt. Men lad det ligge. Det var nok de første frø, der blev sået der. Så blev jeg konfirmeret i en alder 13. Og jeg tror ikke, jeg tvivlede der. Der prøvede jeg virkelig at tro, fordi det sagde min omgivelse mig, at det var en vej til social accept i den skole, jeg gik på osv. Og jeg prøvede at tro, og jeg bad bønner osv. Og har nok været meget religiøs i forhold til gennemsnit i Danmark, i hvert fald dem jeg kender og omgås. Men jeg blev til sidst træt af, at jeg aldrig fik nogen svar om mine meget ydmyge bønner om flere midler, altså behov, for stillet mine behov, de blev altså ikke opfyldt. Så jeg blev træt af den der envejskommunikation. Jeg blev træt af, at altså ideen med at have en Gud må være, at der netop er de her særprivilegier, i hvert fald fra guddommelig side. Og det havde jeg ikke, så jeg kunne ikke rigtig se fordelene for mig. Jeg gik og tænkte over det et par år. Og da jeg nåede gymnasiet, så tænkte jeg til sidst, fred være med det, jeg kan jo lige så godt erkende, jeg tror ikke, og hvorfor så leve op til alle de her krav. Nu leder jeg ikke op til alle 600 krav, men jeg lever op til en masse krav med spisning, og med hvad jeg måtte og ikke måtte osv.
Og det holdt jeg så op med. Og så sprang jeg ud som ateist. Begyndte at sige til folk, nu er jeg ateist. Og det tog folk sådan lidt undren. Og det gav nogle konflikter i min familie. Det må jeg erkende. En vis tur til USA blev fuldstændig ødelagt. Og jeg vil også sige, den dag i dag har jeg også problemer med den slags. Men der er også flere af mine familier, der anerkendt det, og det er dejligt. Men det betød så, at jeg var med til at stifte ateistisk selskab, fordi jeg ikke blev anerkendt som ateist af dele af min familie. Dengang gik jeg ikke specielt meget op i samfundsforholdene religiøst. Det var mere andre ting, der interesserede mig. Men det, at eksempelvis min far ikke ville anerkende, at nu var jeg ateist, han mente stadig, at jeg var jøde, lige meget hvad jeg mente eller ej, for det var noget genetisk i hans øjne, på trods af, at jeg er halv fynsk genetisk, så måtte jeg jo ligesom melde mig ind i noget andet. Ikke et andet trosamfund, men et eller andet identitetsskabende. Og da jeg nu var ateist, kunne jeg lige så godt se, om der var noget i Danmark, og det var der faktisk ikke. Der var ingen foreninger. Der hed noget med ateisme i Danmark. Der var en lille hjemmeside, der søgte efter ateister, så den mailede jeg til, og så et par dage efter, så var der ateistisk selskab med 7 medlemmer. Nu er vi så 1200, og vi har lige holdt en konference her i weekenden med 350 deltagende fra hele verden. 40 talere, blandt andet Richard Dawkins, som nogle af jer måske har hørt om fra Oxford, og det var jeg sgu lidt stolt over. Det synes jeg var fedt, at der alligevel er kommet så meget gang i en interesseorganisation i Danmark, som intet har til fælles, andet end at de ikke har guder. Det er jo ligesom, at det ikke er en hobby ikke at samle på frimærker. Så det kan godt nogle gange være lidt svært at samle ateister til noget socialt, andet end lige ølsmagninger. Vi har jo også lavet vores egen øl, som hedder Gudeløs, som sælger rigtig godt. Vi er oppe på 4. oplag efterhånden, og folkekirken føler sig meget troet den her gudeløs øl, så der var, de fik et bryggeri til at lave et modsvar, folkekirkens modsvar, jeg tror den hed Himmelkys, og i disse katolske tider synes jeg måske det var et lidt misvisende navn, men vores øl valgte i hvert fald øltesten, så det var jeg i hvert fald meget tilfreds med. Men for at komme frem til dagens provokerende budskaber, så ser jeg trosamfund som virksomheder. Helt almindelige virksomheder, der opererer på ulige markedsvilkår, og nogle af dem har endda nogle af dem er betragtet som monopolister i form af at folkekirken har en markedsandel på 80,9%, og får endda statsstøtte. Jeg mener, at når man sælger nogle produkter, som trosamfund gør, nogle sælger evigt liv, andre sælger middag og så videre, så mener jeg egentlig også, at man bør leve op til de gængse normer, der er i samfundet, og det er, at man rent faktisk leverer den vare, man sælger, og de produkter, og som sådan bør trosamfund i mine øjne leve op til markedsføringsloven. Så er der en del produkter, jeg vil sige, folk kan måske ikke kunne leverer i hvert fald love. Men det kommer vi ind på. Som sagt, folkekirken er statens udvalgte religion. Staten har udpeget en vinder. Det var den sådan set også i forvejen, da den blev udpeget. I 1908 var over 98% af befolkningen medlem af folkekirken. Så man kan godt forstå, at der har været nogle historiske grunde til, at vi har haft en statskirke, der har gjort det hele nemmere. For mange år siden var der få, der læste i landet, og det gjorde præster og munke osv. Men det har ligesom ændret sig i dag. Andre trosamfund, for at kigge på konkurrencesituationen, de kan godkendes efter komplicerede mekanismer og krav, man stiller i et eller andet udvalg over Justitsministeriet under familiestyrelsen. Det vil sige, at man kan ikke bare lave trosamfund, man skal godkendes på forskellige vis. Selvfølgelig kan man lave et trosamfund, men så er det bare betragtet som en almindelig forening, ligesom ateistisk selskab i øvrigt er. Det mener jeg jo ikke er særlig mangfoldigt, at staten udpeger en vinder
og faktisk også prædiker dens sag. Jeg vil mene, at en monopol med 80% markedsandel burde kunne klare sig selv, burde kunne stå på egne ben, burde ikke have særlige privilegier for at konkurrere. Man kan sammenligne det med DR på radioområdet, hvor alle forsøg på at lave konkurrence med DR er slået fejl. Nu er man nødt til at bruge penge på at få en konkurrent op at køre. TV2. Med tog? TV2. TV2. Hvad tænker du? Du siger, at monopolet ikke er blevet brudt. TV2 er der en succes. Jeg ser på radioområdet. Og nej, TV2's radio. Fjernsynsområdet også. Ja, jeg nævnte det på radioområdet, men TV2's radio gik også ned med et brag. Og TV2 er jo statsejet stadigvæk, og kan ikke blive frasolgt, som det er nu, på grund af EU-regler. Men jeg mener i hvert fald ikke, det er mange folk. Folk er voksne nok til at vælge deres egen tro eller ikke tro, i mine øjne i hvert fald. Og jeg mener, det er forkert, at staten skal vælge, hvilken religion vi skal have. Der er alle mulige gode kulturelle argumenter for, at vi har en folkekirke, men ikke for, at den folkekirke skal beskyttes særligt, når den er så stor og har så stor en indflydelse. Derudover, så i Danmark betegner vi os selv som et demokrati, og ikke bare hvilket som helst type demokrati. Det er jo ikke et demokrati som i DDR eller Nordkorea, det er ikke et demokrati som i Kina, det er et liberalt demokrati. Og liberalt demokrati, der er en masse krav, man skal overholde for at kunne kalde sig det. Der skal være flerpartistyre, der skal være hemmelige og frie valg. Der skal være en lang række negative frihedsrettigheder, der skal opfyldes, såsom ytringsfrihed, såsom uafhængige domstole og magtens tredeling helst. Og der skal være religionsfrihed. Og der er en del organisationer, der undersøger det på forskellige vis, og en af dem, som jeg mener er mest anerkendt, det er Freedom House, som går ind hvert år og laver sådan en status, hvor næsten alle lande i hele verden. Og når man kigger på, hvad der står om Danmark, så er vi jo meget højt oppe. Vi bliver betragtet som et frit land, og alt er godt med undtagelse af følgende passus. Freedom of worship is legally protected. However, the evangelical Lutheran Church is subsidized by government as official state religion. Det er altså et men, og det er fra sidste år. På 10 punkter inden for Freedom House's vurdering, lever Danmark ikke op til kravene, eller kun delvist. Og det synes jeg er synd. Vi bryster os af, at vi er så gode i Danmark til demokrati, og vi laver en masse positive ting ude i verden, udviklingsbistand, og alligevel så er der nogle områder, vi af historisk grunde har valgt ikke at gøre noget ved. De 10 punkter vil jeg lige gå igennem, og det er så mine 10 punkter. Det er ikke Freedom Houses. Men for det første, så får Folkekirken jo massiv støtte ud over kirkeskatten. Over 1 milliard kroner betaler I alle sammen via finansloven. Og det går til præste- og bispelønninger og deres pensioner, som i øvrigt er i tjenestemandsklassen for manges vedkommende. Og derudover så laver de 5,8 milliarder kroner på deres egne kirkeskatter. Det vil sige, den der med, at når man kan bare melde sig ud, så støtter man ikke folkekirken. Det holder ikke. Muslimer, ateister, jøder betaler altså også til den her 1 milliard kroner om året. Andre trosamfund i Danmark, der er langt over 100 anerkendte eller godkendte, kom ind for. De får ikke en krone. Deres medlemmer kan trække deres medlemskontingenter fra, og det er sådan set det. Og det synes jeg også er en lille smule konkurrenceforvridende i sådan et moderne samfund som vores. Og man kunne også i disse finanskrisetider spekulere i, om der ikke kunne være et vis økonomisk rationale i folkekirken. Der er mange tomme kirker. Man kunne måske lukke dem, hvor der ikke kommer andre end kirkesangeren og præsten. Spare lidt penge. Sælge nogle af de der mindre besøgte kirker fra, måske. Et argument, jeg ofte hører, når jeg siger det her, det er for præsterne, det er, jamen for den 1 milliard kroner, der får I jo billig civilregistrering. Det vil sige navngivning af børn og
registrering af dødsfald og så videre. Og, altså, det er jo en registrering, som mange, der ikke er medlemmer af Folkekirken, ikke bryder sig om. Jeg vil komme ind på det om lidt, men for det første er det rimelig ydmygende for en jøde eller en ateist eller en muslim at skulle gå op til kordegnen for at få registreret sine børn. Det er også ret ineffektivt. Kordegnen har åbent et par timer om dagen, som andre offentlige instanser. Det er jo ligefrem 7-11. Og man kunne gøre det på nettet, men digitale signatur er ret nemt. Jeg kommer ind på detaljerne i den om lidt. Derudover er præster, som sagt, altså folkekirkepræster, ansatte som embedsmænd med alt det medfører. Det betyder, at mange af dem har tjenestemandsvilkår, og mange af dem kan sidde nærmest uendeligt, også selvom menigheden ikke bryder sig om dem. Grundlovens paragraf 68 siger, man ikke er pligtig til at yde personlige bidrag til nogen anden gudstyrkelse end den, som er hans egen. Skrevet en anden tid, kan I høre. Og det tolker jeg altså som om, at man ikke behøver at støtte nogen religioner, man ikke tror på. Og det gør man jo her i det her tilfælde med den her milliard kroner og de her 10 forskellige anker, jeg har mod folkekirken. Der er nogle katolikker, der har ført sagen i Danmark mod systemet, som det er nu. Og de har tabt i byretten, i landsretten og i højesteret. Og højesterets argument var, at det var ikke et personligt bidrag, når man betaler skat. Det ser jeg lidt som om, at højesteret ikke har lyst til at lægge sig ud med folkestyret. Lidt ligesom vi så det ved lensafløsningen i 20'erne. Men det er nu engang min vurdering. Jeg kunne omvendt spørge jer, synes I, at det ville være rart, at I skulle op og navnregistrere jeres barn hos en præst fra Scientology, eller en imam, eller en rabbiner, hvis I er kristne? Altså, jeg synes, det er en form for sammenblanding af myndighedsopgaver, og som jeg også vil fortælle lidt senere, så medfører det også en masse underlige ting for mennesker, som ikke er medlem af Folkekirken. Igen, dengang man havde 98% medlemmer af befolkningen, så kunne der være et vis ræson i det. Man havde ikke IT dengang. Men siden har man brugt 100 millioner kroner på at lave en særlig digital kirkebog, selvom vi har et CPR-register i forvejen. Jeg ser det som dobbeltarbejde. Hov, vi glemte lige en ting. Det betyder også, at vi har en lang række politiske præster, og jeg synes, det grældeste eksempel var for et par måneder siden, hvor en præst på Nørrebro, med navn Ramsdal, han valgte at bruge kirken, som han er ansat ved, den menighed, som ly for nogle udviste irakiske flygtninge. Altså hans politiske holdning var, at lovgivningen ikke var i orden, og derfor så kunne den brydes ved at bruge hans kirke, som han kaldte fredshelligt rum. Og det betyder altså, at politiet ikke kommer og hente de her flygtninge ud i hans øjne, at det ikke har været gældende siden Luther og en anden historie. Men når du har præster ansat af staten som embedsmænd, med myndighedsansvar og så videre, så får man en uheldig sammenblanding, når de også agerer politisk. Et godt eksempel er, at du går ned til kommunen, og der sidder en sagsforvalter, eller en servicemedarbejder, som de sikkert hedder i dag, med en t-shirt med Anders Fogh på. Det vil mange stusse over. Altså, det hører sig ikke hjemme. Embedsmænd skal være neutrale, i hvert fald når de er på arbejde, og hvad de laver i fritiden er deres egen sag. Men de fleste præster bruger jo deres embede som afsæt for deres politiske budskaber, både på prædikestolen, men også i læserbrev og så videre. Personligt skriver jeg ikke titler på, når jeg skriver læserbrev, medmindre det selvfølgelig er et budskab fra et ateistisk selskab. Jeg har dermed ikke sagt, at præster ikke har lov til at ytre sig, men jeg vil mene, at de bør gøre det som privatpersoner. Og den slags politiske happening, som vi så der, i øvrigt var Ramsdal jo involveret i at skjule de her flygtninge, hvilket er kriminelt, ikke? Som sagt har vi en kristen civilregistrering i Danmark af alle borgere. Det betyder, at folkekirken varetager fødsler, dødsfald, navneændringer,
navneattester i hele landet, undtagen Sønderjylland, som har været tysk besat, og derfor så er det kommunen, der gør det dernede og gør det ganske fint. Og kommunen er der i forvejen, så de behøver ikke at holde yderligere åben. De har åben, og som sådan, så synes jeg, det er ret logisk. Jeg har været inde og kigge på nogle af de her præster, der kortegner deres åbningstid. Den er altså et par timer om dagen, som regel der, hvor andre mennesker er på arbejde. Og det er ikke så fleksibelt. Ofte kræver det personligt fremmøde, det er der mange præster, der i hvert fald kræver. Og i disse tider er vi vant til at sende en e-mail. Man burde kunne gøre det bedre. Europarådet har også vurderet, at lige den her praksis er i strid med den europæiske menneskerettighedskonvention, som blev indlemmet i dansk lov i 92. Sidenhen har Bertel Haarder, da han var kirkeminister, lavet en postkasseordning, hvor man kan gå ind på en hjemmeside med digital signatur og ændre nogle af de her ting selv, men det går så videre igen til en person fra Folkekirken, der manuelt sidder og behandler det. Så det er et yderligere digitalt niveau, i stedet for bare at gå direkte ind til CPR-registeret. Så har Folkekirken også gratis betalingsservice fra skat. Endda med frihedsstraf, fordi skat har jo visse andre muligheder for at inddrive penge, end en betalingsservice har. De kan gøre udlæg i din løn og sociale overførsel osv. Folkekirken kan som den eneste trosamfund få opkrævet sin kirkeskat via skat. Det er gratis. Folkekirken betaler ikke til skat for den her service. Man kunne godt argumentere for, at det er noget, der holdes lidt skjult for folk. Der er mange, der ikke aner, om de er medlem af Folkekirken eller ej. Vi har haft en del medlemmer, som aldrig har været medlem, som alligevel har betalt folkekirkeskat. Over 20 har ført sag, at vores medlemmer alene har ført sag. Flere er afgjort alle sammen med sejr. Nogle har fået betalt over 20 års kirkeskat tilbage, fordi der bare er en eller anden. Men det kommer også. Som sagt, hvis man fik et Giro-kort sendt med posten i stedet for med en kontingentopkrævning, så er jeg ret sikker på, at mange vil genoverveje deres medlemskab. Det er, at det er automatisk. Det er, at man skal gøre noget for at melde sig ud, altså opt-out. Det gør, at Folkekirken har det her høje medlemstal. Der er lavet undersøgelser, der viser, at hvis man skulle tage stilling til sit medlemskab i dag, så vil halvdelen melde sig ud. Så talargumentet og majoritetsargumentet er ikke så stærkt, som det synes. Folkekirken har også monopol på døden. Hvis du skulle være så uheldig at gå ind og dø, så er det Folkekirken, der det skal meldes til. Ikke kun skal en læge dukke op og lave ligesyn og en dødsanmeldelse. Den skal sendes til Folkekirken, som skal processere den. Man skulle tro, at læger de var modne nok og myndige nok til at kunne foretage den slags direkte CPR-registeret. Men nej. Der skal en præst ind over. Derudover, hvis du skal begraves, så er der rigtig gode chancer for, at det også er Folkekirken, der kommer til at gøre det for dig. Du kan donere din krop til videnskaben. Du kan få brændt din krop og få det overstrøget som aske på havet. Det er en mulighed. Så begynder der at knive, hvis du vil rigtig begraves i en kiste udenom Folkekirken. Der findes meget få kommunale kirkegårde i Danmark. Så der er ikke rigtig frit valg i døden. Begravelsesloven giver muligheder for det, men der er ikke tradition for, at det afspejler sig i de tilladelser, der gives. Igen, det er jo en mangel på fleksibilitet, kan man sige, over for borgerne. Så kommer vi til noget mere penibelt. Jeg kalder det statsautoriseret børneindoktrinering. Alle børn i Danmark skal have kristendomskundskab. Hvis man går i gymnasiet, skal man have religion. Og vi ved godt alle sammen, at børn er en særlig modtagelig samfundsgruppe, som ikke har samme filtre og kritisk sans, som voksne har. Her kommer lærerne og skal forklare om kristendommen. Og på den måde, så et sted, der burde emme af viden og uddannelse, så bliver man indoktrineret. Altså, vi har jo heller ikke et fag, der hedder Venstre eller SF i folkeskolen, og vi ville nok også stusse lidt over, hvis vi havde det. Som sagt, religion i gymnasiet er lidt bredere.
Men senere hen så får præsterne så adgang til de unge mennesker, når de skal konfirmeres. De kan bruge CPR-registeret til at slå op, hvem er den rigtige alder. Dem sender vi der lige en direct mail til. Og så kan vi rekruttere dem til vores lille forretning. Det betyder, at der laves mini-konfirmandundervisning. Det er de rigtig små, som er mest modtagelige. Og så laves der konfirmandundervisning for dem, der lige er begyndt at blive kritiske. Jeg mener, det er vigtigt her, når man taler om skoler og universiteter, at man skiller mellem tro og viden. Viden har altid forrang i mine øjne, fordi den er evidensbaseret, den er baseret på forsøg, den er videnskabelig selvkritisk, hvor tro er baseret på dogmer og må ikke hverken kritiseres eller behandles på samme måde. Ofte så påråber religionerne sig jo selv en særlig krav om beskyttelse, fordi det er jo tro, og det skal jo ikke behandles med samme måde, med samme undersøgelsesintensitet som en videnskabelig hypotese for eksempel. Så hvis man vil gøre noget ved de mange danske børn, som er dårlige til at læse, dårlige til matematik, så kunne man flytte nogle af de her utrolig mange timer, de får i helt vildt mange klasser i grundskolen, til dansk og matematik. Og så igen, lad det være forældrenes sag om, hvilken religion de vil opdrage deres børn i, og hvor meget de viden, de skal have om de her religioner. Og der er også noget, der hedder søndagsskole, hvis det endelig skulle være. Så har vi også et ugudeligt parløb. Og det er jo vores allesammens Danmarks Radio, som har indbygget krav om mangfoldighed og saglig og upartisk dækning af livet i Danmark. De giver folkekirken privilegeret adgang på et niveau, som intet andet trosamfund får. Hele 5 tv- og radioprogrammer har folkekirken ugentligt. Det er forkyndende programmer, det er uden kritisk journalistik. Det kunne man så påstå, at mange andre ting på DR heller ikke er. Men ikke desto mindre, så før søndagen, der møder man bare op, stiller en mikrofon, og så vinker man, og så kommer man tilbage et par timer efter. Radiogudstjenesten, morgendagten, det er kirken, en kæmpe internetsatsning, der hedder DR Tro. Jeg vil mene, at der er nogle alternativer til det her. For det første kunne DR give alle trosamfund samme adgang. Det vil nok ændre sendefladen, for det er en betragteligt. Der vil nok ikke være plads til X-faktor, selvom det også har en vis religiøs. Man kunne også gøre det, at man siger, at man giver ikke nogen særlig adgang. Altså religioner, det dækker vi i den almindelige nyhedsdækning, i den almindelige dækning af borgernes liv. Og så bliver det sådan lidt mere noget Søren Ryge noget. Det vil jeg nok anbefale for at sikre den her upartiskhed, som de selv påråber sig. Vi har et pigeadgang. For at kunne lave navneregistreringen har folkekirken selvfølgelig også adgang til CPR-registeret, fuld adgang. Det synes jeg er lidt et cirkulært argument. Og det er også den her privilegerede adgang til CPR-registeret, som man bruger til at værve eksempelvis konfirmander. Det er meget uligt, fordi andre trosamfund ikke har adgang til CPR-registeret, og det er personen meget glad for, at trosamfund, jeg ikke er medlem af, ikke kan gå ind og læse alt muligt om mig. Men jeg har rent faktisk været inde og slå min egne data op i CPR-registeret, og der stod både, hvilken religion jeg tidligere har været medlem, og nogle andre ting fra folkekirken af. Så staten foretager rent faktisk en religiøs registrering af borgerne. Alle borgere, fra nyfødt til de helt ældre. Ikke? Og jeg kan ikke se, hvad staten skal bruge den her viden til. Jo, for så kunne man jo finde ud af netop, hvordan man skal gøre med hvem man skal være overfor osv. Men det er jo igen, det er et folkekirkeligt argument. Hvad har en stat som den danske brug for den viden til, og hvorfor kan man ikke have en areligiøs CPR-registrering, hvis man vælger det? Den mulighed forefindes heller ikke. Jeg har prøvet at få en religiøs neutral navneattest, men der skulle lige være et stempel på fra enten en eller anden kirke i nærheden, eller mosaisk trosamfund. Det synes jeg er lidt bizart.
Så har Folkekirken også det privilegium, at det får deres præster gratis uddannet på universitetet. På teologistudier kalder man det. Det lyder meget videnskabeligt, men det er jo egentlig bare en gennemgang af kristendommens bøger og religiøse historie, ikke den reelle historie. Jeg har spurgt nogle teologistuderende om påvirkninger fra netop Mitras og andre religioner. Det vidste de sgu ikke så meget om. De her præstestuderende, de får også SU. Det gør andre trosamfundens præstelærlinge ikke. Og det er et argument, jeg synes, man ofte hører fra oppositionen i Danmark. Så skal vi da lave en imamuddannelse, fordi så bliver alt godt. Men hvis vi skulle give samme vilkår til samtlige godkendte trosamfund i Danmark, så skulle Københavns Universitet nok til at tredoble antallet af studier. Fordi der er simpelthen så mange, der er godkendte, så det ville blive en meget bekostelig omgang. Og det får mig frem til den konklusion, der hedder, at så skal ingen have den her privilegerede eller adgang til universiteterne. Jeg mener jo heller ikke, at teologi hører hjemme på en universitet. Det er der masser af religionsfag, der gør så, som religions historie, religions sociologi osv., hvor man behandler religioner i øvrigt i flertal mere kritisk. Og jeg forklarer ikke alle de vigtige, spændende fag, man har på teologistudiet, såsom oldgræsk og hebraisk. Det er utroligt nyttigt i et videnssamfund, hvor vi konkurrerer mod Kina osv. Ja. Så er der også automatisk indmelding, som jeg var inde på tidligere, så rigtig mange af vores medlemmer, de er faktisk medlem af Folkekirken, uden at vide det, og når de opdager det, så kan de føre en retssag, og så får de pengene tilbage. Men de har aldrig meldt sig ind. Og det man gør, det er, at man især melder indvandrere ind, hvis de kommer fra et land, hvor protestantismen hersker. Så tænker man, så er personen jo nok medlem af den lokale folkekirke, og så skal man da også være medlem i Danmark. Det vil da være tosset alt andet. Der er lidt gråzone over det. Der er nogle forskellige forklaringer, alt afhængig af, om vi læser på Folkekirkens hjemmeside eller ministeriets hjemmeside. Og det er jo ikke alle, der bliver automatisk meldt ind, men en del bliver. Jeg kunne godt tænke mig, at man lavede det, man kalder opt-in, i stedet for opt-out. Altså, man spørger, eller man selv krydser af, hvis man vil være medlem. Og det siger ministeriet også, at det er sådan, det er. Men det er jo så sjovt, at der er så mange, der så bliver meldt ind alligevel. Det kan være en god sjæl på kommunekontoret, der hjælper med at udfylde sedlen. Det ved man ikke. Altså, hvis vi skal kunne kalde os selv et fuldbyrdigt, ordentligt liberalt demokrati her i Danmark, så vil jeg mene, at man først og fremmest skal lave en forfatning for Folkekirken, som sikrer, at Folkekirken kan leve op til de krav, politikerne ønsker, det vil sige fra de fleste politikers side en apolitisk folkekirke. Det er en af de argumenter, man ofte hører for, at man ikke skal adskille kirke og stat, det er, så får vi en meget politisk kirke, som i Sverige. I Sverige siger de nu, at den er lige så politisk, som den altid har været, men nok om det. Så mener jeg, at det er vigtigt, at man freder Folkekirkens bygninger, i hvert fald de historiske af dem. Der er ingen af dem, der er fredet, det har de sådan en eller anden undtagelse med, så de kan faktisk gøre det, hvad der passer dem med kirkerne. Vi så det forleden med Holmens Kirke, hvor man var i gang med at bygge sådan en ny Berlinmur ude på græsplænen, så man havde ordentlig kår til ens menighed. Dernæst så vil jeg mene, at den støtte, Folkekirken får i dag, passende kunne gå fra lønninger til præster til bevaring af de her meget smukke bygninger, i hvert fald de historiske. Jeg kan godt forestille mig, at det kunne være rigtig dyrt og måske også umuligt for en privat folkekirke at vedligeholde dem ordentligt, også når de især er fredet. Så selvom det smerter mit liberale hjerte, så vil jeg mene, at det er vigtigt. Så skulle Folkekirken udskilles via en grundlovsændring. Det er lange udsigter, og det er også en langvarig proces med et folketingsvalg og to folketingsbeslutninger. Så, men sådan må det jo være. Og så vil jeg mene, når ikke alle kan få, så skal ingen have. Og det betyder, at andre trosamfund heller ikke bør anerkendes af et eller andet ministerium. Hvis man vil lave en religion, som Emil Rottenhopper, så gør man det. Og det kommer egentlig ikke staten ved. Selvfølgelig skal man leve op til lovgivningen, hvilket man allerede skal nu. Men
Jeg kan ikke se, hvorfor man skal have fradrag, fordi man er medlem af en religion. Altså, hvis man er super kritisk, kunne man jo godt argumentere for, at en religion, der måske i meget organiseret grad krænker børn, måske ikke lige skal have fradragsmuligheder, eller at det måske er et endnu bedre vilkår at give sine penge til Afrika. Dernæst så mener jeg ikke, at religion skal fjernes fra det offentlige rum. Det synes jeg ofte, jeg bliver skudt i skoene. Jeg mener, det skal gøres en privatsag. Det er noget andet. Man diskuterer en masse privatsager i den offentlige sfære. Forskellen er, at offentlige myndigheder ikke skal være religiøse. Jeg tror, få her ønsker politiske embedsmænd. Embedsværket har altid haft tradition i Danmark for at være neutral, og det mener jeg også, det skal være. Også religiøst, ikke kun politisk. Undervisning, som sagt, kristendomskundskab bør være et fag om enten religion, eller hvad med livsfilosofi, er det ikke også vigtigt at høre om oplysningstidens filosofer, om græske filosofer og hele civilisationens basis, det vil jeg måske mene er endnu vigtigere. Hvis man skulle være rigtig fræk, kunne man jo foreslå religion henvist til historieundervisningen. Teologi, mener jeg også, bør gøres privat. Der er allerede nogle private alternativer, mener jeg, som er lidt mere kortveje. Og så mener jeg ikke, at den offentlige myndighed skal registrere folks religion. Det synes jeg, vi har haft ret dårlige erfaringer med historisk. Så min konklusion her i dag er, at voksne mennesker er kloge nok til at træffe egne beslutninger om religion og tro, ligesom de er kloge nok til at vælge eget parti. Det går vi heller ikke ind og vejleder dem med. Staten behøver ikke at vælge noget for voksne mennesker, og det bør være forældrene, der vælger for børnene, hvis de overhovedet ved det. Jeg vil jo mene, det er smukkest, man lader ens børn vælge selv, når de er myndige til det. Og så, fordi noget står i grundloven, er det ikke nødvendigvis rigtigt. Altså, man kan kritisere den danske grundlov for mange ting, både juridisk og politisk. Jeg synes ikke, det er et argument i sig selv, at fordi at folkekirken har særstatus i grundloven, at så skal det bare forblive sådan for evigt. Vi har jo ændret grundloven 3 gange, i hvert fald allerede. Ikke? Så mener jeg også, at særstatus og særprivilegier, det er jo ikke noget, der hører nutiden til. Altså, alle skal have samme grundlæggende frihedsrettigheder og muligheder i det her samfund. Det er jo forkert at forfordele nogen frem for andre. Mit argument er også, at folkekirken er mere troet i dens nuværende situation som et beskyttet statsmonopol. Vi kan jo sammenligne med, jeg ved ikke, hvor mange andre tidligere statsmonopoler, der har haft meget svært ved at omstille sig og er blevet overhældet af virkeligheden. Der er noget, der man stadig kalder Tele Danmarks service, det er jo ikke ligefrem et kompliment, og så videre. Jeg tror, folkekirken har godt af at skulle agere på markedsvilkår og kunne være mere kreativ, og det vil give en mangfoldighed og mere frihed til borgerne. Jamen, tak for et spændende foredrag. Vi går direkte til spørgsmål. Jeg vil gerne have, hvis du uddyber, hvad du sagde. Ja, jeg hedder Søren Rossen. Jeg vil gerne have en uddybning af lovgivningen omkring religiøs registrering, fordi man hører hele tiden i forbindelse med antallet af muslimer i Danmark, at man ikke må registrere på religiøst tilknytningsforhold. Så det kommer bag på mig, at du siger, at der findes den slags registrering. Der er jo forskel på, hvordan man registrerer, der er registerlovgivning osv. Hvis du er medlem af et anerkendt eller godkendt trosamfund, så registrerer de dig jo, og det går så videre. Og nogle af dem har jo selv adgang til mere de anerkendte, som er fra før en eller anden skæringsdato i 60'erne. De har lidt bedre kår, som ikke gives længere i form af, at de kan selv registrere dele, eller så går det videre. Men det er meget komplekst, og jeg er ikke inde i det. Men jeg kan se på min egen registrering, at der står min tidligere religion i CPR-registeret, som jeg altså ikke har været medlem af i halvdelen af mit liv. Så det er en oldgammel registrering. Nej, I undersøger muligheden for at få proces på den slags her? Jamen altså, vi har jo
katolikkerne har jo tabt sagen i højesteret, så nu, jeg tror ikke, at de desværre har midlerne til at gå videre til europæiske domsinstanser, fordi det er meget bekostelige og mangeårige processer, og det er ikke den katolske kirke, der fører til, det er en katolsk forening. Ja, der er åbent for spørgsmål. Jeg synes, det var et rigtig spændende oplæg. Det sår min sjæl, at når mine børn kommer hjem og ikke har lært salmer i skolen, så bliver jeg sur over det, ikke også? Og at der ikke er flere gudstjenester i Danmarks Radio, når de nu er public service, men sådan har man jo forskellige præferencer. Jeg vil lige spørge selv, stille det første spørgsmål lidt. Jeg synes nogle gange, du argumenterer næsten socialistisk, og det er jo sikkert en meget, meget, betragt du nærmest som en injurie, men altså frihedsrettighed, det er jo sådan set en individuel ret, man har. Altså hvis man ikke hvis man har religionsfrihed, ja, så er der selvfølgelig det bidrag, man betaler over skatten til. Men ellers har man jo sådan set frihedsret, det er jo sådan set en individuel ret, man har. Men at forlange noget af andre, for eksempel at andre skal tilpasse sig noget, det er jo sådan set en lighedsfordring, som nærmest er socialistisk. Altså, hvor gør jeg det? Når du argumenterer for, at altså, der er jo sådan set formelt set religionsfrihed i Danmark i den forstand, at man ikke behøver at være medlem, så er der noget, der er nogle marginaler og sådan noget, men den måde at argumentere på, altså at hvis jeg kommer til et andet land, så er det vigtigste det, om der er frihed til, at jeg kan læse de religiøse bøger, jeg ønsker og så videre, men om der er en statskirke eller en statsreligion eller sådan noget, det er jo sådan set, det kan jeg ikke stille som krav. Det, jeg kan stille som krav, det er sådan set kun min individuelle frihed. Jamen, jeg kan godt følge dig, men når du nu er med til, at du kom hurtigt hen over, når du nu er med til at medfinansiere en statsreligion, altså det er jo bestemt ikke liberalt. Det er der netop socialistisk, at staten vælger din religion for dig. I marxisme, eller i Sovjetunionen hedder den marxisme, den valgte religion, ikke? Så jeg vil mene, at staten, at det er uliberalt, når staten går ind og vælger løsninger til borgerne, som de skal vælge. Om for eksempel fortrinsstillingen i grundloven, for eksempel det, at monarken skal være medlem af folkekirken, og at folkekirken har en fortrinsstilling, sådan en principiel fortrinsstilling i grundloven. Det er da ikke liberalt at tale om fortrinsstillinger til nogen, eller særprivilegier. Vel? Nej. Det er konservativt. Nå, vi tager nogle spørgsmål her. Ja, jeg hedder Ivan Hedegaard, og nu taler du om, at Danmark det er det her liberale demokrati, men så vidt jeg ved, så står der i grundloven, at styreformen i Danmark er indskrækket monarkisk, og ikke liberaldemokratisk, om du vil. Så skal jeg for god ordens skyld sige, at jeg er både kristen og temmelig konservativ, så liberal det er på ingen måde noget kompliment i min bog. Du får så lov til at have det alligevel. Så for hele din argumentation, der stiller du som præmis, at folkekirken fungerer som virksomhed i lige konkurrence, næsten lige, i hvert fald det vil du gerne have, med andre religioner. Men erkender du ikke den kulturelle sammentømring, det gør, at der er en rimeligvis fælles tro i et samfund som det danske, for eksempel? Nej, det gør jeg ikke overraskende, kan man sige. Det er jo ikke kirken, der samler befolkningen. Der er jo ingen, der går i kirke i dag. Det laves der undersøgelser af. Det er jo meget, meget... Ja, det er jo meget få procent af befolkningen, der gør det. Og der er masser, som sagt, flere hundrede andre trosamfund. Det, der samler befolkningen i dag, det er jo fodbold-VM. Det er jo sådan nogle lidt mere sekulære ting. Det er X-faktor, må man jo desværre sige. Det er jo sjældent, man på arbejdspladsen diskuterer, det var en god salme, der var i før søndagen. Det er det jo ikke. Min præmis er jo ikke, at der er en konkurrence, som folkekirken bør. Mit præmis er, at der ikke er en konkurrence, fordi der er et monopol. Og jeg siger ikke, at Danmark er liberal demokrati. Det er Danmark ud fra nogle politologiske definitioner, som jeg ikke skal trætte med. Det er bare sådan, man anser den her type demokrati på. Der står nogle ting i grundloven. Der er en masse ting i grundloven, der skal tolkes ret hårdt, fordi dronningen har ikke i dag ret til at afskede regeringen. Det er et metafor for statsministeren, eller for den udøvende magt. Vi har en hel del spørgsmål her, så der er en hel del spørgsmål, der er mange, der vil stille spørgsmål. Jan Madsen,
jeg må hellere sige, at jeg arbejder som økonom i noget, der hedder Kirkeministeriet. Tak for et godt foredrag, som det er nemt at være enig i. Det er dog belastet at være ufattelig ensidigt, og også præget af den enkelte faktuelle fejl. Jeg vil dog sige, at når du kigger på staten og kirkens økonomi, hvad de har indbyrdes, ja, så er det... Der er 10 fejl, jeg nævnte. Jo. Men når du kigger på den økonomi, der er mellem stat og folkekirken, så er det en lille fordel for staten rent økonomisk. Det skal du tænke på, inden du adskiller, at du faktisk vil påføre skatteyderne flere udgifter, end de har nu. Er det en beregning, det, I har foretaget? Nemlig. Du vil, jeg vil lige sige, med hensyn til din grundlovsproblematik, har du tænkt over, hvad der vil ske, hvis du forsøger at ændre grundloven? Altså, hvor mange forslag, der kommer fra de radikale, SF, Socialdemokratiet, Enhedslisten, Gud hjælper mig. Hvor meget der vil komme ind. Det var netop få svindestykke, det der han lavede, han lukkede for den her grundlovsdiskussion. Tager du ikke den med i betragtning, når du siger, at vi skal ændre grundloven? Så du siger, det er nemmere, hvis vi afskaffer alle partierne og bare lader et parti styre, og så med mig som formand, ja. Nej, men gør du da ikke de overvejelser, der er ved en grundlovs åbne op for ændring af grundloven? Og det sidste, jeg vil gerne sige, altså, jeg kan jo læse i Kristelig Dagblad i dag, at de kalder dig ikke liberal. Jeg vil sige, at folkekirken er en af de mest, jeg tror også, du er så lidt inde på det, en af de mest liberale, jeg vil sige, institutioner inden for staten, med selvstændige, selvbestemmende menighedsråd, et velordnet anarki, der bestemmer over egne midler, som er primært kommer fra medlemmerne. Staten, vi som ministerium, kan ikke gå ind og bestemme, for eksempel, hvis der er et menighedsråd i Ringsted, der vil bruge 400.000 kroner på en flagstang, så gør de det. Det er deres penge. Og hvis man er uenig med dem, man betaler til det, jamen, så kan du enten melde dig ud, eller melde dig ind i menighedsrådet og forvalte de penge. Det er ufatteligt liberalt system, og jeg synes, i det mindste, du skulle tage og kigge på det, inden du adskiller det. Så det var tre ting, jeg gerne lige vil nævne. Grundloven og den her liberale organisation Folkekirken. Hvad var den tredje, siger du? Nå, men det var staten, det var den der fordel. Økonomi, ja. Okay. Så lad os tage den først. Altså, nu har jeg ikke læst den undersøgelse, så jeg kunne godt tænke mig, at den foretaget af en mere neutral instans, vil jeg sige. Den registrering, der foretages, skal jo slet ikke foretages. Det har den forrige kirkeminister jo også sagt, at det er noget, som fødselssygeplejersken kan foretage, lægen, der foretager ligesynet. Der er masser af ting, den kan foretages direkte ind i CPR-registret. Vi har slet ikke brug for det led, der hedder kirkebøger osv. Hvis folkekirken vil lave kirkebøger, det skal de bare have lov til for deres egen penge. Jeg skal i hvert fald ikke registreres af en eller anden kortegn. Og fordi jeg ser på, at staten kunne gøre en masse ting endnu billigere, end den gør nu, hvis vi afskaffede nogle ting, vi er glade for. Hvis vi nu holder op med at holde høringer inden lovforslag, så kunne det være, at lovforslagene blev meget billigere osv. Men der er en grund til, at man gør ting på den rigtige måde. Der er en grund til, at vi har uafhængige domstol. Det er fordi, vi har erfaring med, at det er en god idé. Der er en million danskere, er ikke medlem af Folkekirken nu. Det er ikke et lille bitte flertal på 200 ateister. Det er en million mennesker, og at de bryder sig ikke om det her. Det må I tage stilling til. Og jeres folkekirkens medlemstal falder med en halv procentpoint om året. Det betyder, at det om rigtig mange år, så har man ikke halvdelen af befolkningsmedlemmer. Men hvis man ændrer den her medlemskabskontingentopkrævning, så vil det gå meget stærkere. Så vil LO virke som en meget succesrig organisation til sammenligning. Med hensyn til grundloven, jamen altså, der er mange ting, der skal rettes op i den grundlov for... I mine øjne, det er en direkte afskrivning af den norske og belgiske grundlov, det er ikke specielt dansk grundlov. Ejendomsretten er ikke beskyttet ordentligt nok i Danmark på grund af præcedens fra retspraksis fra højesteret osv. Vi har ikke haft en højesteret i Danmark, der har beskyttet grundloven, når den har været op imod magthæver. Så er den bare trukket sig og sagt, okay, det er sgu nok i orden. Vi har set det én gang med Tvindloven, at den blev kendt ulovligt. Det er én gang på 150 år. Det er ikke meget. I Tyskland sker det rigtig ofte, at de lige rejser flaget.
Jeg ved godt, at Folkekirken er en meget liberal kirke i forhold til mange andre, både kirker og trosamfund. Men det mener jeg ikke berettiger dens minimum 10 særprivilegier. Og jeg mener også, at den størrelse siger, at den ikke behøver at have de her særprivilegier. Og jeg synes, det er fint, den er decentral, men det giver jo så også nogle problemer, hver gang en præst træder over stregen. Fordi hvem kan så gå ind og gøre noget? Det er der ikke rigtig nogen, der kan. Så det, der er jo ikke den forfatning, som grundloven kræver, og når du nu er så glad for grundloven, så burde den... Vi tager et nyt spørgsmål her. Louise Skovdal. Jeg kan godt se Folkekirkens særstilling, som givet i grundlovens paragraf 4, men jeg synes måske, din diskussion har udgangspunkt et lidt skævt sted i forhold til den praktiske del af det. Fordi grundlovens paragraf 66... siger jo rent faktisk, at Folkekirkens forfatning ordnes ved lov. Det var den grundlovgivende forsamlings mening, at der skulle laves en kirkelig forfatning, som skulle adskille kirke fra stat. Det er nu 161 år siden, og det er stadigvæk ikke sket. Så jeg tror mere, det er et samfundspolitisk spørgsmål, og ikke så meget Folkekirkens særstilling. For det er simpelthen et spørgsmål, at der ikke er nogen, der har taget den kamp op og gjort op med den her særstilling, så muligheden ligger der for at gøre det. Det er bare ikke sket. Og ja, Grundtvig og andre gejstlige var del af den grundlovsgivende forsamling, og selvfølgelig har man haft en interesse i kirken, også på baggrund af 98% medlemmer på det her tidspunkt, nu 80. Men jeg tror mere, det er et spørgsmål om selve den opgave, der aldrig er blevet løftet, selve det lidt giftige, der er i at berøre kirken, på baggrund af manglende kompetence, så videre. Der er mange spørgsmål i det, men jeg ser som sådan set ikke Folkekirkens indre anliggende og de handlinger, som du lægger op som det egentlige problem. Det er mere det samfundspolitiske og den manglende vilje til at handle på baggrund af grundloven. Så muligheden er der jo, men hvordan skal det så løftes? Hvordan skal det praktisk gøre med en kirke, som modsat for eksempel den svenske, som blev adskilt, som har en ærkebiskop, som har et overhoved, altså en folkekirke i Danmark, som mangler intern kompetence til at styre sig selv. Det er jo der, problematikken ligger i hele den her adskillelses, og ikke så meget religionsundervisning. Jamen, jeg er sådan set meget enig med dig. Altså, jeg vil ikke kommentere den aktuelle politiske situation, men det er rent nok, man kan godt lave, som jeg sagde før, en sådan synode eller kirkeforfatning. Det vil være et skridt på vejen, men det vil ikke være endemålet for mig, fordi jeg mener stadigvæk ikke, at man skal tvinge nogle medlemmer til at være medlem af en særlig kirke, eller at en særlig kirke skal have fortrinsret og særprivilegier, som grundloven jo stadigvæk og derudover giver. Ikke? Så jeg vil mene, at der også er nogle grundlovsændringer, der skal foretages, før at vi er nået i mål. Og så mener jeg også, at man må tænke igen reelt politisk, og så er det jo nogle små ting, man kan ændre løbende. Jeg tror ikke, at jeg bliver ringet op i morgen og får et tilbud om, nu tager vi lige hele pakken, 10 ting. Altså det er jo noget, man må kæmpe sig for at få, ikke? Som postkasseordning. Det var da en fin sejr for både mange baptister og artister. Ikke? Men det er sådan set interessant jo, at hvis man skulle følge grundloven, så skulle man sådan set have en adskillelse af stat og kirke, eller i hvert fald i betydning en kirkeforfatning, som jo det var det, grundlovsfædrene faktisk lagde op til. Og den er så aldrig blevet indfriet, som spørgeren også siger. Så man behøver faktisk ikke en grundlovsændring, hvis man vil have en større ændring eller større adskillelse af kirke og stat i Danmark. Men det kommer an på, hvordan den bliver udført, ikke? For den kan også blive udført endnu højere grad, så vi får endnu mere statskirke. Ja, men det er det, der, og det den løfteparagraf overlevede alle grundlovsændringen også frem til 1953, men den er aldrig blevet indfriet, og det er i sig selv meget sjovt. Og i øvrigt også det økonomiske mellemværende mellem stat og kirke, oprindeligt ind til omkring 1. verdenskrig, var der faktisk ikke noget økonomisk mellemværende andet end bispelønningerne mellem staten og folkekirken. Det kom så ind, da præsterne blev tjenestemænd i kølvandet på 1. verdenskrig. Vi går videre med et spørgsmål. Der er en del spørgsmål, så... En fin foredrag, men det jeg ikke forstår, det er, at du er ateist, når du holder det foredrag. Jeg ville have meget nemmere ved at forstå det, hvis du stod som en katolsk aktivist og var imod Folkekirkens monopol. Det forekommer mig lidt, at du har to krækker spændt for din argumentation. Det ene, det er din identitet som rationalistisk ateist, og det andet, det er din markedstænkning.
Og så må jeg sige, at jeg synes, det er vanskeligt at få dem begge to til at gå sammen. Fordi hvis vi nu tager din ateisme alvorligt, så vil jeg jo mene, at din allerbedste allierede overhovedet i din ateisme, det er jo sådan set folkekirken. Fordi den er jo eminent til at eliminere vildfarende religiøse følelser. Der er rimelig hård gejstlig kontrol med de værste charlataner, der kan forføre folk. Og den har faktisk haft den effekt, at den religiøse interesse har været meget jævnt nedadgående. Hvor hvis du nu opløser monopol og stimulerer religionsinteressen og indfører konkurrence, så vil du få en fremvækst af scientologer og frikirkevæsener og andet, som du som ateist jo dårligt kan være interesseret i. Så hvis du nu skulle vælge, hvad vil du så helst vælge? Vil du helst være ateist, eller vil du helst have religiøs blomstring? Jamen, du har da fuldstændig ret i, at Folkekirken er Danmarks største ateistiske selskab. Og som sådan bliver jeg jo nødt til at konkurrere. Og se at få nogle af ateisterne i Folkekirken til at indse, at de måske er det, at de nok er det forkerte sted. Men jeg personligt har ikke nogen problemer med de to heste. Altså, det er ikke fordi jeg bliver totalt lykkelig, hvis en masse religioner får en masse fremgang. Men jeg har ikke noget problem med det, fordi sådan er det et frit og åbent samfund. Og hvis vi kun havde én religion, og der ikke var nogen andre religioner i det her land, jamen så var vi jo nok et diktatur, altså som Kina, ikke? Så jeg synes, for mig hænger det meget fint sammen. Og mangfoldighed, det må man have på alle steder. Det er jo ikke kun, det er ikke kun med et eller andet fysisk produkt. Det bør også være med... Altså, vi har det jo til dels, men vi har bare så mange statslige obstruktioner på det her område. Ikke? Så du altså personlig ateist, mere end samfundsmæssigt? Jamen altså, staten bør være religiøst neutral. Det mener jeg ateistisk. Som sådan skal staten være ateistisk. Hvilket jo ikke er en religion. Men ja, så det er jo personligt også. Ja, jeg hedder Claus Midjord. Jeg vil også sige tak for et spændende foredrag, selvom det jo nok var en smule ensidigt, men det var vel også meningen. Jeg har først en kommentar, så et spørgsmål. Min kommentar, det drejer sig om civilregistreringen. Der har du ret i, at den ligger jo i Folkekirken, bortset fra i Sønderjylland. Og for min skyld kan man da godt lave den der ordning, man har i Sønderjylland for hele landet. Men jeg synes, det er lidt af en pseudodiskussion, og der er i hvert fald en ting, man skal gøre sig klart, og det er, at et kirkekontor er jo ikke en religiøs bygning eller et religiøs kontor, det er et værtsligt kontor. Så det er altså ikke, man... Altså, du sagde, det var ydmygende for muslimer og for jøder og andre at gå hen hos en kordegn. Jamen, en kordegn er ikke en mand, der har et religiøst, altså et forkyndelsesmæssigt opgave eller ophav. Han er embedsmand, ikke? Så det er altså meget vigtigt, at man gør sig klar på den sådan ting. Så er der inde på Folkekirkens religionsundervisning. Du kalder det noget med statsbetalt religionsindoktrinering eller sådan noget. Der synes jeg, man skal gøre sig klart, at... Folkeskolens religionsundervisning eller kristendomsundervisning jo ikke er forkyndende. Den er oplysende, ikke? Og jeg mener, at hvis man lever i Danmark, enten man er jøde, muslim eller noget andet, eller kristen, så bør man jo have et kendskab til kristendommen, ikke? Altså vores tusindårige historie, som har formet det danske samfund, ikke? Det skal du som jøde jo også, eller som tidligere jøde, kende til kristendommen, hvis du vil forstå Danmark og hvorfor Danmark er blevet, som det er. Så jeg kan ikke se, at der er noget forkert i at undervise i kristendom. Og jeg mener ikke, det er indoktrinering. Indoktrineringen, eller påvirkning, som du kalder, den foregår jo med konfirmandundervisningen, som er noget helt andet, ikke? Nu har jeg jo personligt selv deltaget i kristendomskundskab, så det er blandt andet mine egne erfaringer. Jeg kalder på, når børn skal deltage i krybbespil og så videre, så har det jo en forkyndende karakter. Med hensyn til den tusindårige historie, det er jeg fuldstændig enig med dig i. Og derfor mener jeg også, at faget eller området ligger godt i faget historie, hvor vi så kan høre om kristendoms påvirkning og jællingesten osv. Jeg har ikke noget imod, at folk hører om kristendom og lærer om kristendom i skolen, så længe det netop er almindelig historieundervisning og ikke om, hvad Jesus mente og sagde den og den gang. Jeg fandt faget forkyndende.
Det var i hvert fald ikke sådan, at kikujuerne blev gennemgået i gymnasiet. Det kan jeg i hvert fald love for. Og præsten agerede jo også underviser i den almindelige kristendomsundervisning flere gange der, hvor jeg gik. Og det ved jeg ikke om generelt, men det har jeg hørt om, at andre også har haft. Med hensyn til kortegn og civilregistrering, så er det jo altså, det er jo ikke folkekirken eller dig, der skal vurdere, om det er ydmygende for folk. Det er jo dem, der føler sig ydmyget, der siger, at det er ydmygende. Og så kan du så vælge at sige, det respekterer du ikke, og det kan politikerne vælge at sige. Man kan også vælge at lytte på rigtig mange mennesker, der ikke bryder sig om det, fordi de anser kortegnens kontor som en del af folkekirken og en fremmed religion for dem. Og det er jo sådan set det handler om. Og jeg kan slet ikke se, hvad man i det 21. århundrede skal møde op på et kontor for at sige, mit barn hedder Jørgen. Det bør man kunne gøre på internettet. Til en uvildig myndighed, kommunen, CPR direkte. Hvis man så kommer til at skrive noget frækt, så kan kommunen jo gå ind og sige, ah, det navn, det går ikke. Altså, jeg tror ikke, der er de store problemer i det. Hej. Bente Clausen, jeg vil godt spørge dig, fordi du kommer ligesom sådan lidt underforstået til at lyde som om, at ateisme er sådan en fuldstændig neutral kategori. Og det er det jo ikke, når I samler jer i en gruppering og bekæmper for eksempel konfirmandundervisning i sammenhæng med skoletid osv. Og så synes jeg også, at du angriber præsters ytringsfrihed sådan i al almindelighed. De har vel også i en liberalistisk tankegang ret til at sige og mene, hvad de vil. Altså, vi er jo ikke politisk neutrale ateister, i hvert fald ikke vores forening. Vi har nogle politiske mål, men vi er jo religiøst neutrale. Og ateismen i sig selv som tanke er jo fuldstændig neutral. Det er jo tale om det er jo en negativ størrelse, ikke? Der er jo ikke noget med, at man skal gøre noget som helst. Det er jo bare mennesker uden tro. At ateisterne har samlet sig i Danmark, det er jo fordi, vi har en folkekirke, der er statsstøttet, og at nogle af vores medlemmer ikke ønsker at gå til kordegnen. Så har vi dannet en interesseorganisation, der kæmper for at ændre på de ting politisk. Det er ikke sådan, vi mødes og spiser småbørn under nogle blodige ceremonier. Det er fuldstændig neutralt på den forstand, men politisk nej, det har jeg heller aldrig påstået. Med hensyn til præsters ytringsfrihed, det sagde jeg under foredraget, at det handler ikke om at krænke præsters ytringsfrihed, men der er en verserende debat om embedsmænds ytringsfrihed, og hvad man må sige, og man snakker om whistleblowers osv. Præster må sige lige, hvad de har lyst til, privat. Men når man er offentlig ansat, og ligesom mange private ansat, så har man ofte en eller anden tavshedsklausul eller nogle særlige forhold, der gør sig gældende. Og det er de færreste, der skriver deres job og position på, når de ytrer sig privat, fordi det kommer, altså deres arbejdsplads kommer ikke sagen ved. Det gør jeg heller ikke selv. Og altså, det er sjældent, vi har embedsmænd, der ytrer sig politisk på arbejde i deres uniform. Hvis en politimand begyndte at snakke om, hvad han stemte på, eller hvad han synes om en eller anden lovgivning, så ville den politimand nok ikke være politimand særlig længe. Så på den ene side vil man gerne være embedsmænd som folkekirke og præstestand, men man vil også gerne lige have lidt friere kår end alle de andre, og lidt bedre kår end alle de andre, men man ønsker ikke at indordne sig de vilkår, der gælder alle andre offentlige embedsmænd. Jeg taler ikke om, at præster skal have mundkur på, eller skal have hårdere krav end andre offentlige embedsmænd. Jeg mener faktisk slet ikke, de skal være offentlige embedsmænd. Så kunne de tale lige så tosset de ville, og så er det op til menigheden, om man ønsker at fremmedgøre halvdelen af sin menighed, fordi man tilfældigvis er borgerlig eller venstreorienteret. Det må være op til ens egen samvittighed. Ja. Altså, nu præster jo blandt andet sat til at prædike om søndagen, hvor de udlægger en tekst ind i den samfundsmæssige kontekst. Så der er de jo ligesom nødt til at ytre sig. Og de prædikener bliver jo også tit trygt, brugt i klummer osv. Og de kommer jo som klummer, fordi de er præster, eller fordi aviser spørger dem, om de vil
deltage eller et eller andet i den retning, ikke? Og der peger du netop, Bente, på, hvorfor den her ordning ikke er særlig smart, fordi de netop skal ytre sig, og det er lidt svært, når man er embedsmand, og man er betalt af hele befolkningens midler. Så skal man også kunne tale til hele befolkningen, og ikke kun halvdelen af befolkningen. Så jeg mener, der skal rettes op på den her uretmæssighed, og så kan præsterne lave lige så spændende eller kedelige prædikener, som de har lyst til, og så skal de kun tænke på deres menighed, og ikke på, hvem der også betaler deres løn. Ja. Jeg vil så netop mene, at det politiske kort er klart det stærkeste kort, I har på hånden, fordi det tidspunkt, hvor jeg har været tættest på at melde mig ud af Folkekirken, det var netop under hele den her Brorsundskirkesag. Men det leder mig så også lidt, altså grund til, at jeg så ikke gjorde det, det er jo fordi, at jeg mener, at moralsk og etisk, så har protestantismen eller kristendommen været med til at skabe nogle rammer for det samfund, som vi har i dag. Og de her etiske normer, synes jeg, er ufattelig afgørende. Mener du, at de er så udtjente, at det ikke længere vil være nødvendigt? Og altså, at de er så udtjente, og vi har ligesom fået opsat, at man må ikke lyve, og man må ikke slå ihjel, osv., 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 at der ikke længere er brug for nogen, som ligesom kan være lidt moralens vogter? Tror du ikke, at folk løg før kristendommen? Jo, men samtidig så har vi vel fået en eller anden grundlæggende forståelse for rigtigt og forkert. Blandt andet igennem kirken. Har vi det? Ja, det vil jeg jo mene. Det vil jeg jo mene, vi havde. Og at, vil man være i stand til at opretholde det, hvis vi sætter det som mål? Vil man være i stand til at opretholde det, hvis man adskiller stat og kirke? Man kan angribe det der på rigtig mange måder. Nu har vi jo i Norden, er vi særligt kendte for at have særlig stor tillid til hinanden, men vi er også meget sekulære i forhold til resten af verden. Vi er måske nogle af de mest sekulære lande i verden, rent meningsmålingsmæssigt, ikke juridisk, som sagt. Så man kan jo godt sige, at det faktisk ikke har noget med hinanden at gøre. Men kan du anerkende, at det har haft en værdi for der, hvor vi er i dag som samfund? Altså, min vurdering, og det er min vurdering, det er, at den vestlige verden og den vestlige civilisation er opstået på trods af kirken, og ikke på grund af kirken. Jeg kan nævne rigtig mange videnskabsmænd, der har fået brækket lemmer og blevet brændt, fordi de rent faktisk påviste, hvad der skete ud af vinduet. Der var nogen, der afprøvede tyngdekraften på en af dem, der snakker om tyngdekraften blandt andet. Så jeg synes, det er en af folkekirkens største sejre herhjemme, at man har formået at tage patent på både moral og etik og næstekærlighed, fordi det fandtes jo ikke før Jesus. Næstekærlighed er et helt nyt begreb, som slet ikke giver nogen som helst evolutionær mening, at man skal holde, hvad man lover, og man skal opføre sig pænt over for hinanden. Fordi det er noget, Jesus lærte os om for 2.000 år siden. Det er også i det gamle testamente. Ja, altså nu er jeg selvfølgelig sarkastisk. Selvfølgelig har kristendommen lånt og kommet med noget nyt selv, men det er nok ikke næstekærlighed. Det har givet mening lige siden vi var aber i skoven, fordi når man går sammen socialt, hvis ikke man kan stole på hinanden under jagten, jamen, så er der nogen, der dør. Så det er der rigtig gode grunde til biologisk, at vi samarbejder. Og specielt da vi blev agerbrugere, så skulle man bytte, fordi så havde landmanden jo noget hvede, han kunne gå og bytte med hele året, men jægerne, eller ja, hvis han gemte nok i hvert fald, ikke? Og jægerne havde noget kød, og så handler det om, at man skal stole på hinanden, fordi og bytte, han skal være fair. Så det mener jeg ikke har rigtig meget med kristendommen at gøre. Jeg skal ikke forklejne nogle udmærkede ting ved kristendommen og i Danmark, og at det er meget værre andre steder i verden, og det er da ikke sikkert, at hvis vi havde haft en anden religion i Europa, at vores civilisation var opstået, fordi kristendommen valgte at bakke ud efter mange hundrede års kamp. Altså det er jo først for nylig, at Vatikanet har anerkendt visse dele af videnskabens fund. Ikke? Darwin, synes jeg, er et godt eksempel. Ja, vi tager et nyt spørgsmål. Jeg hedder Sharif, jeg skulle være politiker. Men jeg er meget glad for dit foredrag. Og det med at tale om imod folkekirken eller ej. Jeg synes, at hvis 80% af befolkningen støtter folkekirken, selvom det er bare kultur og kristne eller ej, det betyder, at deres beslutning i en demokrati skal respekteres. Det er allerede fantastisk godt, at der er nogle som dig eller mig, fordi jeg er muslim, ikke betale kirkeskat. Men de 80% har faktisk lov ifølge demokratiet til at forlange, at jeg skal betale kirkeskat.
fordi det er godt for samfundet. Det er deres egen beslutning. Og de kan ikke komme og jeg kan ikke komme og sige, jeg vil ikke betale en ordentlig andel i landets forsvar. Hele forsvarsministerium, jeg vil ikke betale noget af det. Og så kan vi få os andre trosamfund til at indføre for eksempel sharia. Hvor vi siger, ja, det er min tro, og jeg skal følge det, jeg vil ikke følge noget andet. Derfor, jeg synes ikke, at som ateist, som jeg betragter dig som en del af et samfund, skulle kritisere for eksempel, hvad de andre mener. Så kristne skal tænke, hvad de vil, og hvis de er en demokrati, og hvis de er majoritet, så skal de respekteres, og deres beslutning også respekteres. At du foreslår noget, som er måske mere praktisk, at man skal spare penge, i stedet for at bruge dobbelt den ene på kirkeservice og den anden på regering eller kommunservice. Okay, det er fornuftigt, det kan man drøfte. Men når du har her et land med 80% der støtter en kirke, og alligevel har vi 100 trosamfund i landet, så synes jeg, det er en pragtfuld demokrati. Vi er ikke Saudi-Arabien, hvor der er kun et enkelt trosamfund, og hvis du kan ikke lide det, så bliver det halshugget. Derfor jeg vil spørge dig, som ateist, hvorfor er din gruppe eller forening ikke kaldt og registreret som en trosamfund? Jamen, vi er ikke et trosamfund, fordi vi ikke har nogen tro. Vi har ikke nogen dogmer, vi tror ikke på nogen Gud. Vi lever ikke op til nogle af de definitionskrav, man stiller til trosamfund normalt. Vi har ikke lyst til at være trosamfund. Vi kunne sikkert godt blive anerkendt, hvis vi ville det. Jeg tror, nogle af vores konkurrenter tænker på den slags. Vi kunne også få statsstøtte, hvis vi ville det. Det ønsker vi ikke. Så jeg kan ikke se, hvorfor vi skulle være det. Vi har nogle politiske mål, som vi arbejder for. Og det ville måske endda være sværere som trosamfund, hvor det netop forventes, at man skal opføre sig ekstra pænt, når man nu er anerkendt og får lidt midler. Men jeg vil godt lige nævne, at altså fordi et flertal i et demokrati beslutter noget, så er det jo ikke altid godt, og det er jo mindretallets opgave at kritisere, så vi har en pluralistisk debat. Og altså, man kan jo stemme sig til nogle helt forfærdelige ting via et flertal, det kaldes jo et flertalsdiktatur. Det er jo, i Danmark snakker vi om det samarbejdende folkestyre, og vi laver høringer for folk, der er uenige og så videre, og det er jo så grunden til, at vi har lavet en forening, det er for, at vi kan komme til de her høringer og sige, vi synes ikke, det er i orden. Vi anerkender, at det er fuldt lovligt demokratisk, I har stemt jer til det, flere grundlov har anerkendt det, og højesteret siger det fint, men vi kunne godt tænke os, at det er på en anden måde. Og jeg kan fortælle, at jeg har for eksempel været til middag med en tidligere kirkeminister, hvor jeg forklarede, at jeg synes nogle af de her ting, jeg synes ikke, de var i orden, og jeg kunne se på den person, det havde den minister aldrig hørt før, nogensinde. Så hvis ikke vi havde lavet den forening, så ville den minister slet ikke have kendskab til, at der var nogen, der ikke var glade for, hvordan det var, og så ville vi ikke have fået den her postkasseordning. Og der har desværre også været nødt til, at nogle baptister har skulle lægge sagen, fordi de var så ked af, at altså i øvrigt, som er semik, som en form for kristen, ikke? At de skulle hen og have registreret deres børn i folkekirken. Så det er jo ikke bare ateister, muslimer og jøder, det er jo også andre kristne, der ikke synes, det er sjovt, at man skal ind til folkekirken som myndighedsperson. Men jeg anerkender, hvordan det er i samfundet. Jeg vil prøve bare at skubbe på, så vi kan få nogle ændringer. Ja, hjemme i min bogreol, der har jeg en bog om verdens religioner, hvor der står, at kultur udspringer af religion. Her har jeg så også sådan, at jeg synes selvfølgelig, at den danske kultur, det vi har fået opbygget, er rigtig positivt. Og så kan jeg ikke lade være at tænke lidt på, hvordan, altså jeg går 100% ind på religionsfrihed, men hvis nu at sådan en religion som islam kommer ind og får den samme religionslighed i Danmark, så har jeg svært ved at se, hvordan jeg skal bevare den danske kultur, det vi har fået opbygget indtil nu. Godt være, du skulle være spørget eller svare på det, det ved jeg ikke, for så kan vi komme ud i en lang debat om islam, men jeg vil bare lige tilføje det til det her også. Jeg synes, jeg hører fra mange kristne, at vi er nødt til at støtte folkekirken, fordi at vi skal passe på med andre religioner. Jeg er ikke specielt bekymret for andre religioners indtog i Danmark.
der er jo meget få voldsomme stigninger i medlemstal nogle steder. Man taler faktisk en del om Scientology, de har under 700 betalende medlemmer i Danmark. Og islam, jamen, der er nogle kulturelle uenigheder med nogle mennesker, som man må løse politisk. Det er jo ikke folkekirkens hverken deres opgave eller deres praksis at gå ud og kæmpe mod andre religioner. Det har man gjort historisk med korstog og så videre. Jeg tror ikke, de vil begynde på det igen. Altså, så skal de i hvert fald lave en anden form for uddannelse på teologi, ikke? Så jeg tror, jeg kan godt forstå, at nogen tænker sådan, at det må være folkekirken, der er svaret der. Men jeg tror at det er en politisk debat, der skal tages. Som jeg i øvrigt ikke har set folkekirken været særlig aktiv i med de holdninger, som du har. Der skal du ud i nogle private foreninger og partier. Jeg kender kun to folkekirkepræster, som virkelig argumenterer hen i din retning, og det tror jeg ikke, de bruger. Altså, det er primært partipolitisk. Jeg tror, de gør deres største stykke arbejde. Jeg hedder Inger-Marie Dyrholm. Jeg vil gerne tilbage til en af dine påstande. Du sagde på et tidspunkt, sådan cirka midtvejs i dit oplæg, at hvis man skulle opkræve kirkeskatten via giroindbetalingskort, så ville 50% melde sig ud. Hvilket belæg har du for det? En meningsmål. Og det andet, det er, at du siger, at Danmarks Radio ikke giver adgang til andre trosamfund. Jeg må nok sige til dig, at du må nok lytte lidt mere, fordi Danmarks Radios program 1 har alle trosamfund på stribe præsenteret, og jeg tror, der er nok, der er en overvægt af folkekirker hen under året, men de er der altså alle sammen. Der er muslimer, der er alle de øvrige, altså forskellige kristne trosamfund, der er alle repræsenteret, efter hvad jeg kan høre, og jeg er meget flittig. Og det sidste er så, at jeg synes, det er rigtig morsomt, at du på dit revers har fået drejet dit symbol, så det er blevet til et kristen Kristus symbol. Der er nogle bitte små ben, sådan langt siden, man ikke kan se. Men tusind tak for dine gode spørgsmål. Med hensyn til det der med 50% vil forlade folkekirken, det er en meningsmåling, som jeg har læst, som jeg linker til i kapitlet, som jeg har en kilde til i kapitlet. Man har spurgt, hvor mange der vil forlade folkekirken her for nylig faktisk. Jeg tror, det var i vinters, og der er det cirka halvdelen. Og det var nok efter Ramsdal. Omkring DR, jamen altså, der er jo ikke nogen andre religioner, der får transmitteret gudstjenester fast, som folkekirken gør. Det har jeg i hvert fald ikke hørt. Og jeg mener umiddelbart, at når de behandler andre religioner, så er det journalistisk, så bliver man interviewet, så kommer der sådan relativt kritiske spørgsmål. Så jeg mener bestemt, der er en forskel, og selvfølgelig kan du sige, at 80% af befolkningen er folkekirken, så skal de også have forret, og det får de jo så også. Jeg tror bare ikke, at hvis du går millimeter igennem en tættekamp, at de så har 80% på den måde. Det er en markant overdækning, mener jeg. Ja, nu vil de endda afskaffe morgenandagten. Nej, vi går videre. De vil afskaffe morgenandagten også, har jeg læst. Ikke også? Jeg er dybt farvet. Ja, jeg synes, det er fint, at man skal fjerne særstatus for folkekirken. Det betyder ikke, at man nødvendigvis skal fjerne som sådan, fordi at kulturen måske kan stadig bæres videre uden den særstatus, hvis nu den danske kultur mener, den er så vigtig, burde det også kunne stå uden statsstøtte yderligere. Men når det så er sagt, hvordan har dig som ateist, hvordan er din holdning så til religion? Vil du så gerne have, altså, at folk selv må bestemme, og så oplyse om, at der er ateisme her, så folk selv vælger, eller skal religion bare helt ud af samfundet? Altså, religion er en naturlig del af tror jeg, næsten alle samfund, der er i verden. Religion har
været her i mange tusind år, og vi har også en genetisk disposition til religion, fordi det har givet mening til kontrol tidligere hen i vores i menneskets udvikling. Så jeg ønsker ikke at rense samfundet for religion. Det har jeg ikke nogen ambitioner om. Folk vælger jo selv, hvad de vil bruge deres tid på, og nogle samler på frimærker, og andre samler ikke på frimærker, og helt tredje går i kirke eller måske. Og det er jo det, der er dejligt ved frie samfund, at man kan bruge tiden, som man vil. Jeg ønsker bare ikke at være med til at betale til hverken folkekirken eller moskeen. Jeg kan godt acceptere at betale til Roskilde Domkirkes tag, fordi at det er en historisk bygning, som jeg kan se en idé i, at samfundet betaler, men det er sådan set der, min personlige grænse går. Ja, personligt så synes jeg, det er sjovere at gå til fodbold i weekenden end i kirke eller synagoge. Vi tager et sidste spørgsmål. Jeg hedder Peter Vingård. Spændende foredrag. Jeg vil faktisk godt blive lidt omkring temaet med religion i det offentlige rum. Du sagde jo, som dit punkt nummer 8, til hvad der bør gøres, at du ikke vil have religion ud af det offentlige rum, du bare gerne vil have det væk fra de statslige institutioner. Kunne du prøve at præcisere det lidt? Jeg synes, det er sådan op til meget fri fortolkning. Altså nogle steder i verden, som for eksempel i Frankrig eller Tyrkiet, der har du en helt laicistisk model, hvor det at have religion ud for offentlige institutioner, det betyder, at man for eksempel ikke må bære religiøse symboler i skolen. Det kan være skolebørn eller piger på universitetet ikke må have tørklæde på, som tilfældet er i Tyrkiet. Er det en tilstand, vi bør stræbe efter, den laicistiske model? Eller når du siger, at du vil have religion ud af de offentlige institutioner, er det så mere i sådan en liberal, kunne man fristes til at sige, tolkning, altså som man eksempelvis har i USA. Hvis vi hæver spørgsmålet op på et lidt højere niveau, er der nogle lande, du kunne tale om som forbilleder? Nu har du kritiseret den svenske forfatning. Er der nogle steder, vi kan kigge rundt omkring i verden, som vi kan se frem af? Okay, nu er jeg jo den sidste, der ønsker at have Frankrig som forbillede for Danmark, hvor man strækker sig til løsninger. Men jo, i Frankrig, der er ægteskabet noget, man foretager hos kommunen, og så laver man ceremonier efterfølgende eller forinden. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Men der er det jo det juridiske ved ægteskabet, som er statens anliggende, og ceremonierne, og hvordan man inden ønsker at foretage sit bryllup, det er jo så en privat ting, som man kan få foretaget efterfølgende. Men jeg tror, at der vil være lige så mange forskellige svar som ateister på, hvordan vi skal få samfundet, eller hvordan lade samfundet se ud på det her område, fordi der er mange små detaljer. Altså personligt så taler jeg om den sekulære stat, ikke? Hvor staten er neutral, både politisk, som den er nu i Danmark, men også religiøst. Hvad med Dannebrog? Korset? Jeg synes, det er et meget smukt flag, med sådan en kryds der. Jeg har ikke nogen ambitioner om, at vi skal ændre ved historiske symboler, men når vi bygger nye bygninger, så behøver vi jo ikke lige frem at smide kors på, hvis det er en domstol eller de 10 bud. Altså kan man jo godt, ligesom alt byggeri, der afspejler den kontekst, de er bygget, og den arkitektur, de bygges i, og så skal det jo også afspejle den nutid, vi er i, hvor vi på rigtig mange områder har en sekulær stat, men ikke på lige de 10 områder. Men for 400 år siden, der havde vi ikke en sekulær stat, så smed man korset op over det hele, og der skulle kors på kronen og så videre. Samfundet udvikler sig, og om 20 år er der meget færre medlemmer af folkekirken, og så begynder de der 80% at se anderledes ud. Så det, vi kan gå i mange detaljer, men som sagt, religion er naturligt, og masser af mennesker er religiøse, og masser af mennesker har forskellige religioner, og der er alt det her New Age, hvor folk bruger religion som buffeter, og så har man lidt buddhist der, og lidt kulturkristen her, og rigtig meget næstekærligt der, og så synes man i øvrigt også det der Kabbalah, det der jødisk, er lidt spændende med røde armbånd, selvom man er kristen, og så har man lavet en lille designer-religion, som giver mening i et halvt år, og så kommer X-Factor, så skal vi se det, og så er det pludselig en, der hedder Martin, der er Gud, og så videre. Det må folk selv ikke rode med, det synes jeg bare ikke, staten skal blande sig i.
Og jeg vil lige tilføje til dig, Philip, at ateistisk selskab prædiker ikke. Vi går ikke ud og siger, hey, du skal blive ateist. Vi tager ud, når vi bliver inviteret, og vi prøver at fange de ateister, der er i forvejen, og sige, kunne du tænke dig at join vores sal, eller vil du bare være en usel freerider? Det er mere på det niveau. Vi bliver så inviteret rigtig meget ud, fordi netop mange skoler synes, det er interessant, end der kun sidder en præst, at der også kan være en, der giver lidt modspil. Og det er jo sådan set sådan, jeg ser os. Vi er den lille bitte vagthund på 1200 gram, så at sige, op mod den her mastodont, der hedder Folkekirken. Og det er også derfor, at Kristeligt Dagblad overhovedet er her. Det er fordi, nu er der nogen, der kan sige det modsatte synspunkt af præsterne. I hvert fald religiøst. Tusind tak for et spændende foredrag. Jeg vil lige sige, at det er jo egentlig spændende nok, fordi at nu har du som ateist argumenteret, men med al respekt for din indsigt og så videre, så er den, hvad skal vi sige, det skarpeste angreb i Danmarks historien på Folkekirken eller Statskirken, det kommer jo sådan set fra troende side, altså hvis man læser Søren Kierkegaard, for eksempel hans kirkekamp, ikke også, så var det jo motiveret af kristendommen, at kristendommen forfuskes, amputeres, perverteres, når den bliver forvaltet af statstjenestemænd, som han skrev. Så man kan argumentere på flere veje. Men tusind tak for et spændende foredrag. Og igen på tirsdag har vi igen gå hjem med Dennis Nørmark. Tak for i dag.